Jo, hvad så gutter og gutinder? I dag så skal vi smage på lugtesalt. Vi skal smage på lugtesalt. Det er ikke sponsoreret. Ikke sponsoreret. Gutter, så hud jeg visker, ikke også? Ej. Så hud jeg visker. Så vidt jeg husker, så har jeg aldrig prøvet det her før. Jamen, der er heller ikke. Eller jo, det har vi. Jo, jeg prøvede det. Jo. Du fortalte en gang en historie om, det er rigtigt. du lugtede til den nu. Ja, jeg har prøvet. 3 af dem er 4 ud af 5. Der er forskellige smage. Vi har... Smage på. Okay, du vil ligefrem smage på det. I dag så skal vi smage på lugtesalt. Vi skal smage på lugtesalt. Dufte. Lugte i flere dage. Pulcha. Det er polka, mand. Samba. Frost. Det er frost. Gutter, ikke prøv det her derhjemme. Og det er smæk. Og så har vi smæk 5 ud af 5. Gutter, vi er professionelle. Ikke prøv det her derhjemme. Vi er Vi har professionelle. prøvet det før. Vi har ikke prøvet det før. Barley hvis indtag. Du skal ikke smage på det. Hvorfor står Okay, der på altså, tysk? gutter, jeg har aldrig prøvet det her før. Det er sådan fucking Til, nøjeren. okay, tilfør et halvt load vand. Lugter det i forvejen sådan der, når man åbner, eller skal man blande det? Jamen, det er det, jeg ikke ved. Jeg ved ikke, om jeg åbner nu, og det så bare begynder at... Må jeg lige altså... Det står... Ja, hæld nu bare vand i. Gutter, vi er professionelle. Vi ved godt, hvad vi skal lave. Læg den der ned. Okay. Oh shit. Det kan du ikke sige. Et halvt låg. Jeg kan lugte det, gutter. Jeg kan lugte det herovre. Jamen, jeg kan godt lugte det. Ej, det dufter faktisk Ja, godt. det er Det er luft. Okay. Ja, og så hurtigt 30 sekunder. 2, 3, Det dufter. Det lugter du. 5, 7. Oh shit. 10, 11, 12, 15, 16, 17, 18, 19. 20, 21, 22, 23, 24, Det er sådan en rigtig dejlig sofa, det her. 6, ja, Jamen, jeg 27, dufter godt i den. 28, 29, 30. Okay. Hvorfor? Den er ikke flad mere nede i bunden. Prøv at mærke, den er helt varm nu, bror, mand. Den er helt varm. Ikke det der nu. Den er også helt... Den kan ikke holde lige. Bror man, Altså- mit altså- adrenalin, ikke også? Det er sådan her. Gør vi det alle sammen samtidig, eller skifter Ja, vi gør sgu da. skifter vi til at gøre? Jeg gør sådan der. Er det... Okay, vi starter lige 20 cm fra, som den siger. Ja, Efter hvis det er sådan... Okay, starter du? Eller... vi gør det bare lidt. Okay, vent, kom. Det brænder lugt for helvede, lugt. Jeg græder. Ej, jeg snotter også nu. Jeg græder. Vi græder alle sammen. Bror man, det er sådan noget der. For Det er sådan situation. noget der, hvis du skal have snot ud af din næse. Ja. For Man kan bare real, trække Jeg kan trække vejret helt clean lige nu. Oh my god. Må jeg lige prøve igen? Ej, vent. Jeg ryster ikke. Og jeg savler også nu. Okay, jeg skal lidt tættere på den her gang. Lad mig lige prøve igen. Ikke mere den der polka. Polka kan klart anbefale. Polka lige. Ej, hvad sker der, Simon? Savler en mulighed. Simon, du har også kun 3 mere. Det var polka. Imens Simon lige... Ej, han savler på jorden. Hvor er det fedt. Nå, imens Simon lige er i gang med at græde, så har Tobias umiddelbart også valgt at købe en på vej. Nej, du ser ikke visen for helvede. Jo, Tobias har købt på vej, så det skal vi lige smage. Simon, det er jo ikke en chili, du har Vi må lige smagt på. smage Prime mens. Og Jeg vil ikke anbefale, at man køber det her. Jeg sværger, at ens lugtesalt bliver meget bedre. fuck, dufter det godt jo. Jeg sværger, kan du ikke dufte, at ens lugtesalt bliver 1000 gange? Jeg tror, at alt snotten bare er forsvundet. Ja, det Gutter, var... der er nogen, der skal have noget papir til mig. Jeg bliver nødt til at få det her ud. Hvad er det, han har gjort? Ej, det smager ikke ud til det der. Det var polka. Simon er ved at dø, men polka er også pissefarligt. Så er det samba nu. Ja, han tør at se det der savl op der. Ja, jeg Du fylder... skal ikke have lavet test. Jeg skal jo have vand i, jo. Bare på vand i. Derop? Men det lugter ikke så meget til at starte med. Nej, det er for det vandet. Det er overhovedet ikke slemt. Det er vandet, der gør det jo. Ja. Det er jo næsten helt lukket. Nu kunne jeg Simon savle også sige. Jeg kunne se det sådan. 1, 2, 3, 4, 5. Ej, for helvede Elias, mand. Du skal lige smage på vej. 5, du skal lige smage Prime. Hvor er jeg Du skal smage Prime. Ja, det er også... Altså, hvad sker der? Bror man, jeg kom alt for tæt på den. Du forstår ikke det. Ja, Det gik op i min hjerne. Jeg kunne ikke... det er sygt noget. Nå, det var polka. Hvad giver vi den? Vi skal lige give den et eller andet. 1 ud af 10. Oh my god. Ja, men kan dufte Hvorfor fucking 1 ud af godt. 10? Den var så god. Det var en god duft.
3 ud af 10. 3 ud af 10? duft! Nej, 3 ud af 5. Nå, 3 ud af... Nej, 3 ud af 5. Nej, vi giver den fra 1 til 10, ligesom med de der monster. Hvorfor siger Okay, gutter, jeg holder min næse væk fra den, det der står på dem, man skal holde. Ja, det er 15 til 20. Altså, sådan, Altså man, 5 til 20 cm. jeg skal ikke sådan 5 cm væk fra nu. Jamen, det var også mærkeligt, du gør det der. Men jeg skulle bare lige prøve det første gang. Jeg kunne ikke sådan rigtig mærke det. Men det er dumt. Det er faktisk sygt, hvis man ikke... Smart Prime. Ja, Gutter. Smart Prime. Jeg er ikke en pushy, mand. Smag. Hvis man ikke kan lugte noget, tag lige lugtesalt. Det hjælper faktisk. Det hjælper sådan med lugtvejene. Ja, det er helt sygt. Det dufter faktisk godt nu. Nå, det er samba. Det er ligesom... Hvorfor smager den også godt? Det er ligesom Men jeg kan ikke smage bananen. Er det sådan en løve? Nej, jeg kan kun smage det der jordbær eller hvad. Samba er det ikke sådan en løve? væk. Det er der nogen, der skal have noget papir til næsen. Jeg er meget læse her. Nej, det er samba for helvede. Nå. Der står bare samba. Hvad skulle det ellers? Det er smelling of samba. Hvad dufter samba af? Det dufter af... Are you guys ready? Jeg fik altid chok. Ej, jeg kan mærke det. Kom så. Nej! Ikke så tæt på! Jeg kan smage det. Lige nu siddende for helvede, mand. Jeg skal have det der Prime-stat. Se, du har jo ikke købt den der Prime der. Giv mig lige noget Prime. Ja, jeg fik det i øjnene. Gud, lugt. Hvad giver vi den? Samba, det er sådan... Den er mere kraftig. Den der får 6 ud af 4. Eller 6 ud af 10. Papir, eller hvad? 6 ud af 10. 6 ud af 10. 7 ud af 10. 7 ud af 10. Den var bedre. Jeg fik den også i øjnene. Jeg græder nu. Kan vi se det? Styrke og duft, okay? Nå, er det rigtigt? Styrke på den her? Den var sindssyg. Altså, styrken på den der. Nej, Samba, den var færre. Ja, det synes jeg også. Den ramte bedre. Jeg åbnede den bedre. også lige hurtigt. Ja. Men det er sådan mærkeligt, man skal ramme det perfekte sted, hvor man kan lugte det. Ja, det er det. Jeg fik det også i øjnene, før jeg åbnede den. Jeg åbnede den lige halvt, og så kunne jeg mærke det i øjnene. Kun sådan i øjnene. Jeg tror faktisk, den her giver vi styrke. Hvad siger vi Samba? Styrke, 8 ud af 10. Og det er Samba det der. Det er samme bag. Lugt. Altså, den var... Den lugter jo ikke så meget. Nej, det Nej, jeg synes selvfølgelig, den lugtede bedre. Ja, den der lugt. Altså, den her... Men det er også vildt at sige. Polka, den der polske... Det er også Trace at de sige, der den polakker. lugter. Ja, lige præcis. Det er også Trace at sige, den lugter godt. Fordi den, altså... Det er ligesom med chili. Det siger man også smager godt, men det gør bare ondt. Vi så næsten vurdere på, hvor dårligt den lugter. Ja, det hedder jo sgu lugtesalt. en. Der er en i svømmehallen. Nå, Polka. Polka, styrke. Hvad får den? Gud, der skal jeg have noget papir til næsen. Jeg skal have det i øjnene. Nej, det er faktisk fint nok. Jeg hygger. Crush er lige gået frem eller et eller andet, fordi jeg græder så meget. Fuck. Okay, vi skal lige tage os sammen her. Polka, hvad får den i styrke? 8 ud af 10. 8 Nej, 7 ud af 10. Ja, 7 ud af 10. Altså, Duft? polakkeren, den får... Stabilt 7. Ja. Nej, hvad? Er det lavt sæt? Ja, det synes jeg faktisk. Ja. Jeg synes, den her skal Fordi ud. jeg forventer ikke, fordi den her Jeg bliver forventer, for den stærk. er fucking stærk. Det forventer Den jeg. kommer til at blive for stærk. Prøv at tænke, hvis den ikke er det. Prøv at tænke, hvis den er svagest eller sådan. Ja, så er det falsk markedsføring, ikke? Falsk Der står endda styrke 5 ud af 5 på den her. Ja, det er rigtigt. Okay, Polka, den får 8 ud af 10 i Det her, det er styrke. sådan noget, de bruger på Grønland. Polka får 8 ud af 10 i styrke. Duft får den 6 ud af 10. Ja, det er fint. Kom nu videre. Altså, Samba, styrke, 8 ud af 10. 8 ud af 10. Duft, fucking bold i røven ud af 10, altså. Frost, Du ser på vand i og sådan noget. Du skal... Den lugter jo ikke til at starte med, der er så lige vand i først. Ja, jeg er stadig bange for det her lort. Prøv at tænke, prøv at det er noget, der krasser om bag i baghovedet. Det rører ind i næsen, om i baghovedet. Det er sygt. Jeg siger noget prime. Det er første, jeg har nogensinde hørt om Prime i mit liv. Det rører ud over lignende. Ej, hvorfor det ligner salt? Hvorfor kan jeg smage det, gutter? Smagen, den er faktisk god. Hvis du skal tælle, hvad er det kommet til? Ja, 10, 11, 14, 34,5. 37,5. Tror jeg ikke, det er fint nu. Jamen, jeg trækker mig tid. Jeg har ikke lyst til at dufte til det her lort. Det er bare jeg nogle Kig, fucking... Simon savler på De er mig. bare nogle fucking prinsesser, altså. Er jeg det? Du er en tøseprinsesse. Det er mig, der står med det her. Ej, den er varm. Det er sygt. Ej, det er faktisk andet, ikke? Jeg sværger på Det er sådan en kold sommerdag. vinter. Det kan da også være koldt om Og så sommeren. lige ned i noget sådan. Ja. Det laver du. Det er fandme useriøst. Vi sidder op til en video her, og så sidder vi bare på Snapchat. Er det damen, der skriver, eller hvad sker der lige? Lav det sådan noget. Er det Gertrud? Gertrud. Nå, er vi klar? Kom, du Gertrud. skal lige lidt tættere på her. Jeg starter, sender den over til dem, og så lukker jeg. Ej. Oh my god. Nej. Ej, det går ondt i hånden. Jeg spørger, det gjorde ondt i hånden. Oh my god. Ej, mærk det i øjnene. Mere. Jeg ser mere.
Giv mig mere, giv mig mere. Det gjorde der, de holdt. Fanden holder nu telefonen. Eller optager. Jeg skulle have noget at holde i. Du kan bare holde mig i hånden, hvis det er. Ej. Okay, jeg savner du. Jeg håber, man kunne høre os ordentligt på den her. Bo, den der styrken på den var bedre end de andre to. Den kom hele vejen. Du åbnede den bare, og den kom allerede sådan. Ja, og det gjorde ondt på fingeren. Jeg har sådan en lille bitsår. Fuck, det gjorde ondt på fingeren. Den der, 9 ud af 10 styrke. Ja, 9 ud den af 10, var ja, 9 ud af 10. crazy. Duft. Jeg synes Crazy. faktisk, duften var god. Ja, Den var sådan god, men det er bare den der salt, den... Kan man ikke... Har de ikke en duft? Altså, sådan, står der ikke, hvad den dufter i? Jeg skal lige have noget pris. Den er stadig varm. Ja. Jo, der står der. Den er en pis. Hvordan kan det være varmt? Er det sådan... Men kan man bruge dem igen? Ja. Ja. Jeg havde faktisk tænkt mig at læse op på, hvad fanden der var i, og så glemte jeg at gøre det. Glemte jeg at læse den kemiske form for det her. Det har jeg ikke fået gjort. Går du ikke engang op i, så sådan, det er lige meget. Og i hvert fald den er 9 ud af 10. Jo, jeg Græder du? Om jeg græder, jeg dufter til det der lort. Tud. Ja, tag noget prime. Ja, tud. Kom nu videre. Nå, jeg vidste det. Der er meget i. Må jeg se? Men kunne ej, det må du ikke. Skam. Der er mere, Rolig. Kan du noget i for det? der er mere i end de andre. Der er meget i. Ja. Jamen, den er også stjernet, den her. Prøv at tænke, hvis vi har gasser, så hvis der kommer sådan en medarbejder ind her, og så har vi bare gasset dem, så går de ind, og så får de bare der lige i hovedet. Det lyder som om der er noget i. Lad mig lige, I må ikke lige prøve at ryste. Hvorfor er du så god til at ryste? Lad mig lige prøve at ryste. Lad mig lige prøve at ryste den, for helvede. Nej, jeg har brugt 400 kroner på det her, og det kom endda 4 dage for sent. Skal vi lige vente med at dufte til den der bare lige sådan 1 minut for bare lige sådan... Du ved, Ja, de får noget andet. Ja, bare duft til den her i stedet. nej, det er ikke fast duft. Vi holder pause. Har du noget Det spændende er at sige? sygt, at der ikke er noget vindue åbent. Altså. Har vi ikke noget interessant at sige? Jo, vi skal lige sige, hvad duftesalt bliver brugt til. Man plejer at bruge det sådan, inden man lige skal lave Ja, pære. folk er ligeglade. De er ikke fucking ligeglade. Jo, det er. De er fucking ligeglade. Okay, kom, fortæl. Hvad bruger man lugtesalt til? Lige inden man skal lave pære. Så i morgen, eller sådan noget. Hvilken dag er det i dag? Det er den 23... Der med dag, mandag, Det er tirsdag. onsdag. Nej, tirsdag, ja. Det er tirsdag i dag. Så i morgen eller sådan noget, der laver jeg lige pære i dødluft. Ja. Der er også nogen, der bare bruger det til at stå op om morgenen. Jamen, så er du syg, så er du oprigtig syg i hovedet. Det er svært ved at stå op om morgenen. Så kan man lige dufte til det der, så er man ude. Det er ekstremt stærk lugtesalt. Den hedder smæk. Styrke. Den popper. Den er varm. Ja, det er ligesom en radiator. Jeg håber ikke ondt i fingrene igen. Det er faktisk sejr. Prøv at det er den Mand. stærkeste. Ej, jeg skal lige have 2 sekunder. Men lige, skal vi lige... Vi venter lige, fuck. Jeg skal lige have noget drik. Hvor er min taske? Den er derovre. Jeg tør ikke engang den her styrke 500. Det gør jeg sgu da heller ikke. Jeg er kun 4 ud af 5. Prøv at se, den kan heller ikke holde. Det er sådan en bold. Den kommer til at springe, når du åbner den. Jamen, Så siger det BUM! Kommer med sådan gas ud i hele rummet, og så bliver vi alle sammen gasset. Hvorfor kan vi allerede lugte den? Så slipper helt. Hvorfor kan jeg lugte den? Og jeg er også snottet nu. Jeg er også snottet nu. Hvad fanden er du sådan? Ja, så er det jo godt lige at brænde af, jo. Okay, kom. Det er kraftigt. Ikke så tæt på, er du dum? Og jeg ryster. Kom nu. Kan man se gradet, Lukas? Altså, det er fuck. Shit, man. Shit. Jeg siger noget tør min øjne, man. Jesus fucking Christ, man. Gud, der styrke på den Jeg der. får se stås. 10 ud af 10. Jeg svær. Fuld ud 10 ud af 10. Alt 10 ud af 10, mand. Den eksploderede i hånden på mig. Men kan jeg lave en bombe ud af det her lort? Shit, man. Jeg ryster. Da jeg tog det, jeg stod sådan her. Fuck, det var ubehageligt. Jeg har aldrig prøvet noget lignende. 10 ud af 10. Lugt. Duft. 10 ud af 10. Nej, duft. 5 ud af 10. Okay, vi skal lige finde ud af, hvilken en er bedst. Samba. Få den, hvilken plads får den? Polka, den var dårligst. Men det var en god lugt, gutter. Ja, det vil jeg også sige. Den var en Nej, god. men vi så vurdere på, hvor kraftig den er. Ja, men... Ja, men Ikke? Stemmer det ikke? den var faktisk god. Polka. God lugt, men altså... Det der kan ikke godt Styrken. Det kan skal døde 180, så er det i hvert fald ikke med den der. Altså, Simon har meget en svans, jo. Altså, Samba han var begynder den... at savle og muligt. Ja, men det var også første gang, hun prøvede. Samba, hvilken plads får den? Der får en anden plads. Nej, jeg synes faktisk, Frost skal have en anden plads. Hvad fuck mener Hvad, du? de der frostene der. Frost, den var sgu da god. Frost, den styrke, ikke også? Jeg tror Den, faktisk... da du åbnede den derovre, den kom direkte over til Ja, mig. nå, Vi tager jeg- Samba som nummer 2. Jeg tror faktisk, vi har taget det i perfekt rækkefølge. Og så smæk. Polka, Samba, Frost, Smæk. Sådan! Det er sygt, at lade mig hænge sådan der.
Jamen, Prøv lige at bare tage den sådan helt op til, og så sådan lige i kanten, du kan stadig sådan lugte. Ja. Skal vi ikke lige prøve den sidste gang? Ej. Med smæk. Luk lortet, mand. Luk lortet. And spit on that thing. Han er ved at dø. Prøv at det var det samme med den der. Jeg sværger Jeg troede, rødstil. Ej, jeg synes næsten, vi skal lave sådan en challenge. Ej, hold din kæft. Jo, jeg synes næsten, vi skal lave en challenge. Jeg har helt ondt i kæben. Så vi laver en boldflip challenge. Ej, hold din kæft. Med den der. Med dem. Ej, det skal I. Det får I ikke lov til. Jo, den der sidst lander, skal tage et snif af alle i streg. Nej. I streg. Er du dum? Hvis man skal gøre det rigtigt, så skal man bare lige sætte den hertil, og så bare lige gøre sådan. Er det rigtigt? Ja, det var. Så ryger det helt op i hjernen, mand. Jeg var klar til at dø der. Hvad med din store bryst dengang du prøvede det der? Var det kraftigt? Ja, det var også lidt større, men det var han havde kokain i. Nå. Jeg sværger, det Den der. var blevet brugt et par gange. Ja, det tror jeg. Jeg kom ved en fejl til at gå ind på hans værelse. Det er så ikke en fejl, det er noget, jeg gjorde med lige, ikke? Jeg skulle se, om der var noget, jeg kunne stjæle, ikke? Så gik jeg derind, og så kigger jeg sådan ind i hans værelse, og så har han sådan en træningsting fra dengang, der var corona, ikke? Så har han det der duftesand. Så tog jeg det, og så åbner jeg bare låget, og så gør jeg bare sådan der. Jeg var krasse af. Og der var ikke nogen hjemme, jeg var alene hjemme. Så jeg lå bare græd alene op på mit værelse. Men var det under corona eller efter? Det var efter. Det er seriøst, kommer nok til at se den video her. Ja, det må man gerne. Prime. Nå, Hvad laver du sådan? Vi laver lige sådan... Altså duften, den er god. altså nu spiller vi for meget pik. Jeg har brugt 400 kroner på det her. Og det kom 4 dage for sent. Jeg er pisse sur. Men nu har vi prøvet det. Kan det anbefales? Ja. Ja, hvis du virkelig går op i din træning, så ja. Ja, sagtens. Ja, kun derfor. Altså, det er den eneste grund. Jeg tror også, det er meget sjovt at lave sådan nogle pranks på folk. Jeg spørger det. Jeg Men tror det også, her mor og små onken Jensen på dem. jeg tror, jeg skal være bare sjov. sige, det her det er sukker. Skal det ikke lige i maden? Sådan Det så være sjovt. Bare gå over til folk, som har åbnet den. Kunne det ikke? Nå. jeg tror, det er en for gammel peber. Kan du ikke lige lugte det? Bare lige sådan hurtigt, det var lige sådan. Altså, duften, den er fucking god. Ja, jeg er helt ondt i hjertet med det der. Ja, faktisk. Hvis den her video ikke 100 likes som sidste gang, som Tobi sagde, men hvis den her video, den rammer, lad os sige 30 likes, så tager Elias og Tobi op i Det kan træningscenteret fandme godt få 30 og likes. prøve at lave PR med de her bad boys. Det kan man godt sige. 30 likes, og vi prøver at lave PR med de her bad boys. Det var ikke meningen, jeg ville kaste Men det der bad boys. Det var ikke meningen, jeg ville kaste med. Så husk at like den her video her. Husk at trykke på den røde subscribe-knap. Abonner. Ej, det er sgu her, jeg har savnet. Og så siger vi, adi.